Før jeg går over til mit foredrag, vil jeg gerne bringe dem en meget kærlig hilsen fra Martinus. Og han bad mig hver mandag understrege sit ønske om, at de, som kendte feriebyen og havde været her før, at de ville gøre en kærlig indsats for at tage dem af de mennesker, som ikke har været her, således at disse mennesker ikke skulle føle sig ensomme på denne plads, hvilket jo torde være det helt modsatte af hensigten netop med denne plads. Så jeg indskærper dem altså hans ønske om, at de prøver at drage nye mennesker ind i de mange små cirkler, der findes på denne plads, så disse mennesker, når de rejser herfra, har fået en følelse af at være på et sted, hvor venlighed, kærlighed og tolerance er helt naturlige tilstande feriebyens beboere imellem. Jeg prøver i disse mine fire foredrag, hvor jeg har holdt det første, nemlig Martinus' verdensbillede og kristendommen, at give dem et indtryk af, at Martinus' arbejde er en overbliksvidenskab på allerhøjeste plan. Det er uhyre betydning for det moderne menneske, som lever i en næsten malstrøm af begivenheder. TV, radio, aviser, alle moderne kommunikationsmidler sender en strøm af begivenheder ind over dem, og det kan være meget svært for mennesket at orientere sig. Det kan være meget svært for mennesket at bevare sit overblik, sit åndelige fodfæste. Det kan faktisk komme i den situation, at begivenhederne river det med sig, og det bliver et offer for følelsestænkning, hvilket så godt som altid er farligt. Jeg viste i mit første foredrag forholdet mellem direkte tro, altså den form for suggestion, Martinus betegner som den guddommelige suggestion. Guddommelig, fordi den har den hensigt at føre mennesket til en erkendelse, selvom den er følelsesmæssig, af Guds eksistens og dets egen udødelighed. Jeg viste dem, at den ny på sin vis iskold kraft nu sætter ind og underminerer denne tros evne, nemlig intelligensenergien, og mennesker kan falde for illusionen om, at der består et modsætningsforhold mellem tro og viden. Der skal man, som jeg har givet udtryk for, være meget, meget forsigtig. For mennesker kan få åndelig oplysning helt forkert i halsen. De kan tro, de ved noget, de ikke ved. Jeg hører ofte, jamen det ved vi jo. Det gør vi ikke. Vor opfattelse af vort forhold til liv og død ændrer der, hvor vi nu står, i virkeligheden kun karakter. På den måde, at vi ved hjælp af vores intelligens, ved hjælp af vores selvoplevede erfaringer, simpelthen kan gøre op med en masse følelsesforestillinger, dogmer, som har tynget vores sind, bundet os og i og for sig låst os inde i mentale fængsler. Det kan vi gøre. Men der er et, som hverken de eller jeg kan stå frem og sige med dødsens sikkerhed. Det ved vi, nemlig om vi er udødelige, om vi lever efter døden. Forudsætningen for, at vi kan sige det, er den selvoplevelse, der kun er blevet de få til del, der har skabt de store
åndelige inspirationsbølger. De virkelig store åndelige skikkelser, dem man betegner som åndeligt indviede, altså dem, som ved selvoplevelse har skuet hinsides deres fødsel og hinsides deres død, og altså set ind i evigheden. Det er denne oplevelse, dette at se Gud, at se den dybe mening med livet, se plan, orden, hensigt i alle livets forhold, de mindste såvel som de største, med hele sin sjæl, at opleve, ikke at forstå, men at opleve, at der falder ikke en spor til jorden, uden at det er Guds vilje, eller som Martinus engang i en samtale sagde til mig, end ikke et støvkorn kan lægge sig et eneste sted, uden det følger hårfine kosmiske love. Det ved de og jeg ikke. Og derfor er det, at de stadigvæk vil se, at det dybe i kristendommen, for de spørgsmål jo netop lyder, er Martinus verdensbillede kristendom? Er vort arbejde kristendom? Og det besvarede jeg derhen, at det ikke alene er kristendom, men at hele hans livsværk udelukkende sigter imod at skabe det største defensorat for Jesus af Nazaret, der nogensinde er skabt af et menneske. Og jeg understregede skabt for dem, at Martinus selv ingen model er. Ikke er en model, der skal remplacere Kristus skikkelsen, hvis missionen lå på et helt andet plan. Jesus af Nazaret var modellen på det rigtige menneske. Han er det væsen, med hvis viden alle jordens slægter skal velsignes. Altså, glem aldrig, når de taler om disse ting, at det er kristendom på højeste plan, og det derfor aldrig nogensinde kan være et menneske, der er interesseret i Martinus' verdensbilledes opgave, at håne eller latterliggøre hverken troen på Kristus eller tro i det hele taget, eftersom tro jo netop er de krykker, ved hjælp af hvilket væsenet bevæger sig fra dyr og frem til menneske. I aften vil jeg gerne vise dem et andet område, som hans verdensbillede helt belyser, og som de har brug for at kende, for ikke at komme galt afsted. De ved, at jeg altid forestiller mig dem som lærer. At jeg altid har den tanke, når jeg taler om disse ting, at det jeg her siger, det vil de i en eller anden form bearbejde og give videre til andre. Jeg forklarede dem omhyggeligt, at de er så akkurat samme grad, som deres åndelige hunger er virkelig og levende. Det må den være, for at man kan samle honning i sit sind. Når denne honning når en bestemt mængde eller styrke, hvad de vil, så udsender den fra deres sjæl en ganske bestemt duft. Som det er denne duft, som får orientaleren til i sit åndelige liv at sige, at honningen kommer aldrig til bierne. Det er bierne, der kommer til honningen. Og når der ud fra deres sind stråler netop disse kosmiske vibrationer, når deres sind forvandler sig, stoltheden, hovmodet, viger for ydmygheden, viger for resignationen, viger for erkendelsen af, hvor små vi virkelig er, der begynder de at virke som menneske. Iblandt deres omgivelser, mennesker får tillid til dem, mennesker åbner sig for dem, den største kompliment livet kan give dem, og derfor de så brug for at hjælpe. Og her træder en af kristendommens dybe sætninger øjeblikkelig i funktion. I skal ikke tænke over, hvad I skal sige. Ordene skal blive lagt på jeres læber. Ja,
Men det er ikke en udenforstående kraft, der lægger ordene på vores læber. Det er simpelthen det, at imellem disse intervaller, hvor der er brug for vores bevidsthed, der må vi arbejde. Der må vi søge, og vi må søge på alle felter. Vi må ikke indskrænke vores åndelige søgen til kun at omfatte et område. Vi må stå åben over for, hvad Buddha bragte, hvad Krishna bragte, hvad Pythagoras bragte, hvad Muhammed bragte. Kort sagt, hvad alle store ånder har skænket menneskene af indsigt og viden. Det bør være vores åndelige føde. Og der vil de netop komme til at opleve, at jo dybere de er trængt ind i Martinus verdensbillede, jo mere de for alvor har læst det og kommet ud over det stadium, hvor de kun ser det, der står i linjerne, men nu begynder at opleve, hvad der står imellem linjerne, der vil de også opdage, hvor meget glæde de har af at læse disse andre skrifter. Disse skrifter vil give dem umådeligt meget. Det er jo sådan, at en kosmisk impuls, den ytrer sig igennem ganske bestemte hovedtanker, som man kan betegne som dem, der ligger til grund for idealisme. Disse store sandheder er jo forestillinger. Det er tankebilleder, og ved at følge livet tilbage, hvad der er meget lettere for os end frem, fordi vi har bag os vores evige fortid, og kun i spinkle visioner vores evige fremtid. Det er i vores evige fortid, at vi i virkeligheden skal søge næring til dyb forståelse af vores evige fremtid, fordi der står vi på selvoplevet grund. Og der vil de se, at den impuls, som ligger før kristendommen, og som udløste den rå magt, koncentreret i den moralske kodex, de kender som øje for øje og tand for tand, at denne impuls spiller en uhyre rolle i vores daglige liv. Vi tror, den er så uendelig fjernt i menneskehedens barndom, at den ingen indflydelse har på vort liv, men sandheden er den, at den faktisk har en enorm indflydelse. Jeg vil ikke sige hovedindflydelse, men jeg vil sige en enorm indflydelse, fordi den jo har skabt de vaner, som overtager vores handlingsforløb, når vi opgiver at tænke. Og det gør mange mennesker. I retssalene kender de sætningerne, der blev mørkt, og da jeg igen kom til mig selv, havde jeg dræbt ham eller hende. Der gik en klap ned for mig. Det er alle de situationer, hvor en dyrisk vanebevidsthed overtager magten, dirigerer viljen og iscenesætter handlinger, som normalt er rædselsfulde. Og der vil de netop se, at denne impulsforestillinger først og fremmest koncentrerede sig i noget, som vi stadig, jeg vil ikke sige lider under, men som vi i hvert fald oplever sidste kapitel af. Og det er konger og kejsere, eller kejsere og konger, vi må hellere nævne rækkefølgen, som den er. Faraonerne, alle disse store herskere, som gav lovene, og som menigmand måtte betragte som repræsentant for guderne. Og vi har jo stadigvæk sådan en repræsentant, paven. Vi har stadig mennesker, som man kan sige, den sidste udklang af denne vældige impuls. Jeg vil indrømme, at da jeg første gang stod foran Vatikanet og så pavegarden, den er meget imponerende. Det er nogle vældig flotte fyre. Jeg tror, det er de flotteste, de har kunnet finde. De kalder dem jo svejser, men det tror jeg nu ikke, de er. Men det er jo, i hvert tilfælde virker det jo ejendommeligt foran en af næstekærlighedens største symboler, denne skønne kirke, at se disse hellebarder stå der med deres våben, klar til at forsvare. Jeg forklarede dem sidste mandag, at der, hvor en fin og tynd hud møder noget groft, danner der sig en hård hud til at beskytte den fine hud.
og op igennem tiden, fra Kristus til synekomst og helt op til vor tid, ser vi, hvordan denne tykke hud har beskyttet det sublime bag det hele. De vil se, at man dyrkede idéer, hvor drabet blev Gud velbehageligt. Går vi tilbage i det gamle testamente, så ser vi, hvordan Gud hjalp israelitterne. Han slog deres fjender. Jeg må her med et lille smil citere en sætning af Golda Meir, Israels nuværende premierminister, der stillede en meget nærgående journalist følgende spørgsmål. Kan de forstå, at når Moses vandrede 40 år i ørkenen, han så absolut skulle finde et så kompliceret sted som dette her? Det røber den virkelig humor hos en statsmand. Men de vil altså se, at den lyse impuls, den impuls, som frembragte de store verdensreligioner, den måtte overtage meget åndeligt arvegods fra den mørke. Og vi ser, hvordan disse mørkets idealer fortsætter helt op i vor tid, ind i vort sjælelige område, som dog betegnes som kristne samfund. Retfærdig harme. Harme er en sjælelig uligevækstilstand. Og en sjælelig uligevækstilstand kan aldrig blive retfærdig. Det er helt udelukket. En vrede er også en uligevækstilstand. Den kan aldrig blive retfærdig, derfor er udtrykket hellig vrede elendighedens arvegods fra den mørke impuls. Så har vi præster, der velsigner våbnene. På trods af sætningen, hver den, der drager et svært, skal selv omkomme ved svært. Så har vi vores krigssange. Der var engang en lille minister, en lille meget energisk dame. Jeg har truffet hende og vil ikke kunne glemme hende. Hun var sandelig meget lille. Men hun kunne dog rykke en meget stor minister i hans skøder, så han vaklede og satte sig ned, da man stod og sang. Så godens hjelm og hjernebræst. Det kalder jeg jo ikke sådan særlig kristen, og det er heller ikke noget synderligt opbyggeligt syn. Kong Christian stod ved højen mast, ikke sandt? De kender den mere også kongernes konge. Også en krigssang i virkeligheden. Og så har vi disse ulykkelige sætninger. Godt mit ons. I har sikkert set det i disse bælter. Overalt ser vi denne besynderlige blanding af en mørk verden, en mørk tanke- og idéverden og en lys tanke- og idéverden. Korsridderne, altså i kristendommens navn, i næstekærlighedens navn, er der flydt mere blod end i nogen anden religion. Det er værd at tænke over, fordi det viser, at kristendommens tanker var fjernt fra den menneskehed, i hvilken de blev født. Men de er blevet beskyttet op igennem tiderne, op til vor tid. Og selvom vi i dag står over for et ideal, en forestilling, som behersker uendelig mange, og som vil udgøre konklusionen af denne dræbende mentalitet, nemlig døden på ærens mark. De ved, hvad det betyder. De ved, hvilken inspiration denne forestilling har været og fremdeles er. Så er det alligevel således nu, at krig i den opvoksende ungdoms øjne er et snavset, et beskidt job, dårligt betalt og meget risikofyldt. Det vil så sige, at krigens indre væsen og natur har forandret sig. Man begynder at gennemskue den, men der er en ting, som de ved hjælp af deres forstand skal gøre dem ganske klart. At parallelt med, at den lyse impuls idémateriale voksede i menneskenes sind, voksede også afstanden mellem dræberen og offret.
Da mennesket var på meget primitive stadier, der var det det korte svær og skjoldet. I dag rykker en mand i et håndtag, og han har ingen idé om, at han måske udsletter alt liv i en by neden under sig. Han ville ikke kunne tåle den oplevelse, det viste sig i øvrigt, at dem, der kastede bomben over Hiroshima, ikke kunne bære trykket af, hvad de havde gjort. Men de ville altså se, at mennesket er kommet i en ulykkelig konflikt på basis af, at to moralske tilstande kæmper en meget stærk kamp i det sind, og dyret har stadig magten. De må aldrig blive blåøjet naiv som kosmisk forsker eller kosmisk indstillet menneske og tro, at magten har sluppet sit tag i mennesket. Så længe vi har penge, rente, har vi også magt. Og derfor vil de se, at vi har endnu en lang vej at skulle vandre, før den sidste reformation er fuldbyrdet, og mennesket er forvandlet fra et dyr til et virkeligt menneske. Men det, der optager os, og det, der betyder noget for os, det er jo, at vi får et overblik. Det må være en desperat situation for en kaptajn på et skib at have mistet sit kompas. Og masser af mennesker er i den desperate situation. De kan ikke tro. Dertil er deres intelligens for vidt fremskreden. De kan ikke acceptere fortidens idealer og traditioner, og vi ser, hvordan traditionerne næsten som et Niagara skyller forbi os og styrter ud over afgrunden. Den såkaldte opvoksende ungdom, som jo blot i en meget stor grad er de tilbagevendende sjæle, de gør sig fri af disse idealer, men deres bevidsthed er ikke klar. Deres bevidsthed er jo ikke nået frem til skæls over alder. Det er jo endnu ufødte sjæle, de har ikke passeret de 30, og derfor er der noget typisk ved dem, nemlig dette, de vil rive alting ned. Men stiller man dem det konsekvent klare spørgsmål, hvad vil du sætte i stedet? At rive ned er i virkeligheden ingen kunst. Hvad har du at sætte i stedet, der er bedre? Kan de ikke svare, og derved løber de den forfærdelige risiko, at det de laver, kommer de til at gentage, fordi man har jo ingen glæde af at rive et gammelt hus ned, og så at sige bygge det op af de samme materialer. Derfor vil de altså se, at en ny tid er tonet frem. Men denne nye tid, det er også en overgangstid. Det er en overgangstid, hvor man ser tingene ligesom klare sig. Og her er det, de som kosmisk forsker altså skal have det mod, som mange mennesker måske vil finde tåbeligt, når man siger det. Men man skal have det mod. Mod bevidst at vide, at der går mindst 2000 år, før afklaringsprocessen er nået så langt frem, at enhver kan se vejen og følge den. Det sker hverken på 100 eller 200 år. Først skal dette store hus, som den foregående impuls skabte, rives ned, og rives ned over hele jorden. Moralen i dag suser med en svimlende fart imod et nulpunkt. Vi går en tid i møde, hvor moralen opløses alle vegne, hvor der ingen anden moral bliver end gør hvad du vil, bare du gør det. Det er en sjælelig ulykkelig tilstand, fordi den jo ikke medfører nogen virkelig lykke for nogen eller noget. Lykke, harmoni opstår jo kun der, hvor mennesket afskriver sig selv til fordel for andre. I dag afskriver det andre til fordel for sig selv. Den lyse impuls skikkelse er jo i vores verden Kristusskikkelsen. Ofte overdrevet, men stadigvæk den strålende skikkelse, som formår at inspirere millioner. Og vi ser, at denne skikkelses lyse udstråling suppleres af nytids helte, helgenerne. Alle de katolske helgener er jo mennesker, som på den ene eller den anden måde har givet deres liv for andre.
bare tage en type som Frans af Assisi. De vil se, at disse mennesker er ikke krigere som den foregående impuls helte. Og vi ser, hvordan den nye impuls heltedyrkelse langsomt glider over på helt andre områder, nemlig de humane helte, og vi møder Nobelprisen, som jo netop tildeles mennesker, som inden for humanismen, altså menneskekærlighedens område, har været til gavn, til nytte og til velsignelse for menneskeheden. Og vi ser, hvordan idematerialet fra denne lyse impuls, fra denne næstekærlighedens impuls, først har frembragt Folkenes Forbund og nu de Forenede Nationer. Men det er alt sammen tågeagtige tankekombinationer uden virkelig magt. Da den anden verdenskrig var fuldbyrdet, var begæret efter United Nations umådeligt stærkt. Men de kan se, at selv målt med en kosmisk alen, så virker perspektivprincippet vanvittigt hastigt. Gammel mentalitet, som havde magten før, rejser sit hoved, og nu er vi igen i den situation, hvor rustningsfabrikkerne går på døgndrift, hvor der skabes farligere og flere våben end nogensinde, og man skaber ikke disse våben for ikke at bruge dem. Så naiv må de aldrig blive. Betragter vi livet hen over 2000 år, næsten 2000 år, så ser vi, at der til trods for brutalitet, til trods for sjælelig råhed, til trods for primitiv maskulin tænkemåde, går en lige linje fra den barmhjertige samaritan, beretningen om denne skikkelse, og frem til alle vores hospitaler, alle vores sociale foretagelser. Der ser de, hvordan idematerialet i en åndelig impuls udformer sig, og de ser nu, hvorledes vi kollektivt, nation efter nation, yder mere og mere til hjælp for ulykkeligt stillede. Vi ser altså, at ideen om næstekærlighed vokser, men den vokser ikke stærkt nok, den kan ikke køre om kap med mørkets indflydelse. Det er meget vigtigt, at man gør sig disse tanker ganske klare, for gør man ikke det, så mister man modet, og så kan man komme ind i en negativ periode, hvor man tror, at det hele ikke nytter noget, hvor man tror, at alt det med næstekærlighed, alt det med fred, det bliver aldrig til noget. Nej, de mennesker har nok ret, som siger, der har altid været krig, og der vil altid være krig. Men de må ikke glemme deres eget livs korte tid. I virkeligheden lever langt de fleste mennesker kun 15 år. Det tager 30 år at danne en hjerne til fuld vågen sansning. Der er horisonten stor, og så udvides den et lille stykke, så indtræder forkalkningen. Allerede efter det 45. år holder menneskene normalt op med at tænke. Den åndelige hunger er ikke så stærkt. Døden er ikke menneskets ven. Mennesker tænker ikke i evige perspektiver. Mennesker tænker i nuet. Jeg lever nu, jeg må leve. Og hvorved det koncentrerer al sin kraft om den fysiske materie, enten for at blive noget, for at få noget, for at komme frem. De vil altså se, at idéverdenen om at komme frem er stadigvæk den at få magt. Der har netop været en Gallup-undersøgelse, som har afsløret, at et utal af mænd foretrækker at have en mindre løn, bare de har noget skal have sagt, end en høj løn og ingenting at skulle sige. Det vil så igen sige, at disse kræfter, de er meget stærke i menneskets sind, så stærke, at det kan være meget farligt for den enkelte, begrænse hans eller hendes liv alt for voldsomt. Men når vi undersøger hele denne enorme proces, som strækker sig over så umådelige tidsperioder, som der her er tale om, så vil de lægge mærke til noget meget ejendommeligt. De vil se, at det mellemkosmos, hvor mennesket lever, det mellemkosmos, hvor mennesket tror at have magt, det udvider sig lige så stille. På grund af disse høje, lyse forestillinger,
om næste kærlighed, ser de, hvordan mikrokosmos langsomt toner frem i billedet. Mennesket begynder at påvirkes af disse kræfter på en sådan måde, at der nu danner sig nye forestillinger, som var utænkelige tidligere. Det er ikke alene fredsbevægelserne, der vokser frem. Disse fredsbevægelser er omfattende, og de er jo i dyb samklang med de kristne idealer. Men så ser de en idealisme vokse frem, som på en og samme tid er strålende vidunderlig og ofte meget, meget farlig. Vi ser nemlig, hvordan bevidsthedens lys strækker ud og belyser felter, som man før slet ikke kendte, mikrokosmos. Man ser, at menneskets legeme er blevet noget andet, end det engang var. Blot en krop, et instrument for menneskets ånd. Mennesket begynder at opdage, at denne krop også påfører det et ansvar. At denne krop ikke er lavet af døde og ligegyldige materier, men derimod er levende væsener. Og vi ser der nu, først ser vi, hvordan mennesket breder sin tanke ud og begynder at gruble over, er dyret den døde ting, man siger? Er dyret bare noget, man kan slå ihjel, spise, og så er alt det der færdigt? Det begynder at gå op for mennesket, at der er et eller andet i det hele, der er forkert. For det viser sig, at mennesket kan komme til at elske et dyr så højt, og det gælder mange, at de for eksempel har en gris derhjemme. Men den gris har været kæledægge for børnene. Den er så tam og så glad, og da grisen i virkeligheden er et meget intelligent væsen, ja, så må de lade andre slagte den, og de kan ikke engang spise den selv, de må bytte den over med en, de ikke har kendt. De ser altså følelses, nu har jeg vokset op i et hjem, hvor vi havde en gris. Men der kom en dag, far, når grisen skulle slagtes, den hed gerne enten Jesper eller Knold eller Tot, men vi hang jo altid nede hos denne lille fyr, det er derfor jeg ofte siger, når man er i rigtig godt humør, så er man så glad som en lille gris, der har fået nyt halm. For hvis de har set en lille gris få ny halm, så ser de et af de lykkeligste væsener på jorden. Et væsen, som futter rundt, og som er så lejesyg som ikke noget andet væsen. Min far, han stod op klokken 4, og han kom først hjem ved 12-tiden, når Jesper hang kold ude på stigen. Men der kom en dag, hvor min lillebror med et vildt hyl sagde, ja, det Knold, det var den sidste gris, vi havde. Så var der ingen, der kunne mere. Og de vil se, sådan går det mange. De kan godt spise det kød, som andre tilbereder, andre forbereder, fordi der er det stof. De skal lægge mærke til noget mad ejendommeligt. Kød er to ting. Kød er enten et stykke, man køber hos slagteren, men er det en høne eller en gås og noget, hvor man skal rode lunger, lever, nyre, indvolde, alting ud af, så er der mange, der er færdige. Det kan de ikke mere. De må have det grydeklart, som de kalder det. De vil altså se, man skal have en hæler med i billedet. Man skal have en til at lave det for sig, så at samvittigheden ikke generes alt for meget. Det vil med andre ord sige, at man er, som jeg sagde i mit sidste foredrag, nået dertil nu, at man kan bruge alt af en gris, undtagen skriget. Og det gør man så fri af ved narkose. Hvorfor gør man det? Hvis det var en retfærdig og fuldstændig ligegyldig handling, var der vel ingen grund til at bedøve grisen for at blive fri for skriget. Nej, man vil være human. Man vil gerne slå den ihjel på den kærligste måde. Men der er det at sige til det, at det kan gå i 100 år. Måske 200 år. Jeg tvivler nu meget stærkt på det. Men i hvert tilfælde, vi må lade tiden helt ude af betragtning her. Det vil alt sammen fuldbyrdes i Guds egen tid. Og den kan man ikke afgrænse med år. Man må sige, at disse ting, altså menneskets sjælelige fornemmelser, deres følelsesreaktioner, bliver mere og mere fine. Og til slut, så kan det ikke gøre det der. Og til det område hjælper nemlig det voksende kendskab til mikrokosmos, sygdommenes inderste natur og årsag. Og der vil de så netop se, at der kommer problemer, altså foreninger, der danner sig som kosmiske organer i jordklodens organisme, antivivisektion,
Mængder af mennesker slutter sig sammen og går til kamp mod den brutalitet, som man der udløser over for 100 katter, milliarder af mus, marsvin osv. Andre går til kamp imod at gøre menneskenes lunger til røgkamre. Og de ser, at det mærkelige sker. At efterhånden, som intelligensen trænger frem, så kommer denne intelligens til at bekræfte de menneskers følelser, som skabte disse foreninger. Videnskaben træder ind i billedet og må indrømme, at tobak ikke alene er dødsens farlig ved hjælp af nikotinen, men at den er så fyldt med DDT, som er kræftfremkaldende, at menneskene begynder at få respekt for det og begynder at holde op, og der kommer lovforslag om, at man ikke må sælge disse ting uden samtidig at oplyse og advare. De vil se, at vi har alle disse foreninger, som alle har et indre sjæleligt indhold, har en idé bag sig, som er kosmisk, som er universel, som er næstekærlighed. Men lad os så lige se på den. Lad os se på de mennesker, der knytter sig til disse idéer, for der oplever vi noget meget besynderligt. Idealistiske sammenslutninger er meget ofte kun skønne af navn. Hvorfor? Fordi der inden for deres område trives en masse mentalitet, som ikke har noget med næstekærlighed at gøre, men som derimod har noget med ambition og ærgerrighed, med talekløe og magt at gøre. Og derfor ser vi, at i disse foreninger oplever man ofte, at de virkelige medlemmer, nemlig dem, der er stille og ydmyge, og som er fuldstændig fremmed for krig og spektakel, de melder sig ud. De går ganske stille. Man mærker ikke deres afgang, før de simpelthen er gået, fordi at disse idealistiske mennesker ofte ved deres generalforsamlinger og møder går meget voldsomt til værks. Jeg deltog i en verdens vegetarkongres i Indien, og den kunne som man godt have kureret mig for vegetarisme, hvis ikke jeg havde været der helt andre grunde end foreningsmæssige grunde. Der er jo altid forskel på det etisk indstillede menneske og det rent foreningsmæssigt indstillede. Den samme verdens vegetarkongres var holdt nogle år før i Paris, hvor der i bladene var kæmpe overskrifter, som lød: de vegetariske rovdyrs møde i Paris. De skændte sig, himlen måtte sig forbarme. Og det gjorde de i Indien. Jeg har aldrig oplevet så hvidglødende raseri, som jeg har oplevet, når jeg var på tomandshånd, eller altså i de mindre forsamlinger, som de dog kunne flå i hinanden. Og hvis de fredselskende foreninger har det ligesådan, så lad mig aldrig blive medlem af en sådan forening. Men de vil der se, at efterhånden opdager menneskene noget meget mærkeligt. Ja, jeg var for nogle år siden inviteret til at holde hovedtalen i vores store nabolands vegetariske forening, eller en af dem i Stockholm. Og jeg påviste alle disse ting, og til min store overraskelse, så klappede disse mennesker meget og var meget begejstret, og lederen takkede mig meget og spurgte, om der var nogen, der ønskede at stille foredragsholderens spørgsmål. Der kom en stilfærdig pegefinger fra en ældre herre i forsamlingen, og så rejste han sig op og sagde, at han aldrig nogensinde havde hørt en så smuk begravelsestale over den vegetariske forening. Jeg er heller ikke inviteret siden. Nå, men der er det at sige om den slags ting, at det er helt i sin orden, at mennesker slutter sig sammen, fordi mange er stærkere end én. Men de må som åndelige forsker være meget hæderlige, meget ærlige mod dem selv. Det eneste person, de skal være ærlige mod. Og der vil de se, at inden for disse områder, der sniger krigen sig ind. Mørkets mentalitet, trangen til at spille en rolle. Kort sagt, alt det, som hører den gamle verdensimpuls til. Derfor skal man være vågen over for alle disse ting. For det, der interesserer den kosmiske forsker,
Det er nemlig dette, at mange idealister har en forbløffende evne til, lad os nu tage den vegetariske tanke, fordi den står så nær, den er en del af en kosmisk sols vældige strålebund. Så plukker man en stråle ud af denne sol, og sidder og varmer sig ved den, og den bliver koldere og koldere, og så må man jo altså selv blive varmere og varmere, og så har vi balladen. De vil der se, man må aldrig plukke disse stråler ud af solen. Det lader sig ikke gøre. Man falder for en illusion. Man går foran forsynet, og nu tror man, at nu skal man frelse verden, og så skal det gå stærkt. Det er et kendetegn for mange glødende idealister, at det skal ske nu og her, mens de selv er til, for det er dem, der skal lave det. Der er det skønt at være i et arbejde, som opererer med 3000 år i perspektiv, som giver dem tid og lejlighed til liv for liv at vokse på en rolig og naturlig måde. Det er derfor, jeg bliver ved at understrege så stærkt for dem, selvom måske nogen ikke kan lide det, men jeg holder fast ved, at denne plet her er først og fremmest viet til, at vi kan være gode ved hinanden og give hinanden en dejlig ferie. Det er kun i anden række, at kundskaben kommer. For livet har lært mig, og vi lærer enhver af dem, at vi må vokse to skridt i moral, før vi vokser et skridt i virkelig viden. For virkelig viden er ikke pseudoviden. Virkelig viden, det er den, man omsætter i sin værre måde. Resten, det er ord. Derfor vil de se, at uanset vi vil opleve alle disse foreninger skyde frem, udgive tidsskrifter, så læg mærke til noget, som er særkende ved dem alle. De kæmper desperat med en elendig økonomi, og der er meget stridighed imellem dem. Det vil så i virkeligheden sige, at de har forstået tanken, de har fornemmet tankens rigtighed, men de har ikke fornemmet tankens kosmiske natur. Derfor er det, at jeg understreger for dem, at som åndeligt modent menneske, de kan naturligvis være medlem af en hvilket som helst gruppe, men det jeg tænker på, det er, de må være det af etisk art. De må være det for tankens dybe kosmiske natur, og ikke for at blive næstformand eller noget andet fint. Fordi idealismen er skøn i sig selv, men den har en ulykkelig bagside, som alle medaljer har, og den hedder intolerancen. De skal absolut ikke gå i den forening. Næh, vores er meget bedre. De vil se, denne strid imellem disse mennesker er uskøn. Den gør fortræd. Derfor får man se, da intolerance er krig, er uvidenhed, er manglende forståelse af disse kærlige tankers dybe kosmiske natur, så skal man være en smule varsom. For ellers så falder man i den faldgruppe, der hedder at blive fanatiker. Og her er jeg nødt til at sige noget, der er smertefuldt, men det er ikke min opgave at tage hensyn til hverken det, der gør dem glad, eller det, der gør dem ked af det. Det, jeg har fra denne plads at sige, er kun sandheden, og sandheden alene. Og det er, at enhver fanatiker inden for det område, hvor hans idealisme har betaget ham, meget, meget let bliver en kræftcelle i den organisation, som han er gået ind i. Fanatismen er kræft. Fanatismen er mentalt inden for disse områder destruerende, ødelæggende, opløsende. De har to måder at reagere på. De kan sige i et selskab, tak, jeg spiser ikke lig. De bliver ikke inviteret en gang til. Og de kan sige, de må meget undskylde, men jeg spiser desværre ikke kød. Reaktionen på den første bliver dødstavshed. Reaktionen på den anden bliver forbløffende. Jamen, vi spiser skam heller ikke ret meget kød. Hvad de så lever af, det ved man ikke rigtigt, men det er dog en smukkere reaktion, og de kommer fra det med livet. De kan stadigvæk være ven med familien. Og endelig, husk altid på,
Der kommer mere smus denne vej end den anden vej. Mere snavs. Mennesket er jo ikke stort, hvis det sidder og slår sig til ridder på de andre, hvis hver måde muligvis er langt kærligere end deres egen, eller som Martinus engang tordnede det ud over en forsamling på 600 mennesker, at han foretrak at være sammen med en varmhjertet, kærlig kødspiser, som nød sin cigar og måske også tog sig et glas vin, end sammen med en sur vegetar. Og derfor må jeg understrege for dem, at når man opererer med begrebet idealisme, så opererer man på en og samme tid med skønne vibrationer fra en impuls, som engang skal beherske menneskeheden, og med impulser, som kan gøre en forfærdende fortræd. Misforstået, trukket ned på et plan, hvor det bliver et snævert mentalt fængsel med emblemer og hvad ved jeg, er man kommet ind i et område, hvor krigen let kan gøre det af med en. Men hvis man derimod lever, søger at omsætte sin kosmiske indsigt i dagligt liv, søger at være til nytte, søger at gøre tolerancens skønne idé til selve fundamentet for sit daglige liv, ja, der vil de se, at der bliver man jo en repræsentant for netop det, den nye kosmiske impuls forkynder. Det er bedre at vandre ordløst, men kærligt igennem verden, end det er at være en strålende taler og aldrig prøve at realisere bare noget af det, man kæmper for. Derfor må jeg, når jeg skal belyse disse ting, i lyset af Martinus' verdensbillede, understrege for dem, at vi står her over for kampen mellem to tilstande. En gammel etableret tilstand, nemlig, du kan bare vente dig, jeg skal nok knalde dig. Og på den anden side, fader forlad ham, han ved jo ikke, hvad han gør. Mellem disse to poler spændes vores bevidsthed hele tiden. Ingen af os er fuldkomne, ellers var vi ikke her. Må jeg med et smil erindre dem om en lille ting, jeg oplevede, da jeg var meget ung, fra Martinus' mund. Han sagde, du har så skrækkeligt let, Erik, ved at gøre mennesker til engle. Nu må de tænke på, at jeg ikke anede noget som helst, ud over KFM, hvor jeg var opdraget, altså om teosofi, antroposofi, spiritisme osv. Og hver gang jeg mødte repræsentanter for disse mennesker, de altid mødte mig med venlighed, så nævnte jeg, at jeg blev straks til meget højt udviklede mennesker. Hvortil Martinus altså sagde, pas en lille smule på. Alene det, at de er født på denne jord, er i sig selv en betænkelig sag. Og det har årene lært mig. Men vi er alle i samme båd. Men der er behageligere at være i denne båd, eller som Martinus engang sagde det, denne jord er helvede, men om man kender lovene, kan man have det ganske godt i helvede. Og derfor drejer det sig jo om at få en viden, at få en indsigt, som udbygger netop de talentkerner, som gør livet smukt her. Og det er ydmyghedens og måske først og fremmest der, hvor vi står, resignationens talentskerne. At kunne resignere. At kunne få magten over sin sårede forfængelighed. At kunne nå frem til at forstå, at der skal være plads til alle mennesker. De må være, som de er. Om planteriget kun havde én slags blomster, var den jo ikke, var det rige jo ikke det. Det er en mangfoldighed, helt ubegribelig, uendelig. Og sådan er det også med menneskene. Fra den mindste lille pygmæ, som æder sig så tyk, så han kan grave sig ned i jorden og sove i 8 dage, og så frem til det fineste, noble menneske på jorden, går der en linje. Og den linje er slet ikke så lang, som den forestiller sig. Som Martinus engang udtrykte det,
der er større afstand mellem mennesket, som det er i dag, og den kosmiske bevidsthed, end der er mellem mennesket, som det er i dag, og pygmæen. For mennesket har i sig disse dræbende talentkerner. Disse talentkerner, som det ikke helt kan kontrollere, og som udløser sig i voldsom sympati, voldsom antipati, som begge dele af uligevægtstilstande. Kun empatien, kun ligevægten, kun harmonien, kun det, som giver alting lov til at leve, at være, sådan som det nu engang fra Guds side er frembragt. Kun den værre måde, hvor mennesket giver alt liv ret til at leve, den tolerance. Jeg vil give mit liv for, at du har ret til at udtale dine meninger, men det indebærer ikke, at jeg deler dem. Sådan må vi se på alt liv. Vi må lære at forstå dets berettigelse, fordi samlet udgør alle mennesker, alle dyr, alle planter, alt liv, de instrumenter, ved hjælp af hvilken guddommen udmejsler vores ånd, og lad den en dag genopstå i hans billede, efter hans lignelse. Tak for jer.